Bob, luk mig så ud! Bob! Bob? Hvordan kan du finde på det her? Hans, polititilhold! Er der nogen? Vil du gerne noget? Ja, meget gerne, tak! Okay, jeg prøver lige. Jeg faldt rigtig hårdt! Hav! Nu skal jeg dræbe på! Jeg skal tale med Bob. Desværre han sidder. Jeg er lige glad for ham nu! Okay, så gå op! Og så tager jeg også i poker til en hest. Hvem er det? Jeg sidder faktisk og spiller Pac-Man! For helvede også, nu tabte jeg også! Jo, Bob! Jeg er kommet for at nedgøre dig! Livvagt! Er det din livvagt? Nu er det din tur!